Hvad for noget? Det er da lille, de solbriller. Ja. Det er fandme da smart. Hvorfor har jeg Helt almindeligt. Jeg har fået med far inde i butikken. Er det rigtigt? Ja, ja. Det er da retro. Hvor lå de? Ja, du fandme da rigtigt. Ja, ja. Det er da retro. Det er godt nok smart. Det er mega fedt. Sølv på siden. Ja da. Ja, det er der. Og jeg tror, det er diamanter. Det er sgu da diamanter. Det er det. Kommer Connie. Nu med diamanter. Ja. Skal vi synge en sang? Ja, jeg kan jo ikke synge. Kan du ikke? Det kan jeg. Altså, jeg synes jo... Så er vi på vejen igen. Ja, hvordan er den der? Vi er på vejen igen. Mig og så min gamle trofaste ven. Jeg kan ikke huske den. Du siger jo til mig, jeg ikke... Du siger jo til mig, jeg ikke kan synge. Nej. Hvad? Prøv at høre. Jeg kan ikke. Jeg kan da godt. Vi er på vejen igen. Nej, vi må hellere styre os lidt. Nej, den er ikke. Hov. Nej, den er ikke god. Prøv at se, her der er det faktisk billigere. Nu er vi nede i samme pris, som vi var i 10 billigere. 7,73. Ja, og ved du hvad? 7,73 igen i dag. I går, jeg tankede i går. Gjorde du? Ja, til 8,30. 8,30, ja. Det var i Rønnedyr. Ja, det er fandme dyrt. Ej, prøv at se Jeg er solen. ikke sikker på, at vi tjener ind i dag. Prøv nu lige at se, hvor heldige vi er. Det har regnet og regnet, og så skal vi på tur, og så er det solskin. Vi er så heldige. Og de har sagt, den eneste dag, det er solskin. Ja, det er i dag. Vi er så heldige. Ja. Det er helt vildt. Vi har kun haft solskin, når vi har været afsted. Ja. Der er nogen, der holder hånden over os. Ja, der er nogen, der holder hånden over os. Ja. Nu vil jeg altså hellere have 3. Jeg kørte lige ind til siden her. Hvad skal du? Jeg skal hellere have 3 Rundstykker? Ja, Ej. det skal jeg have. Ej, jeg vil også gerne have rundstykker. Nej, jeg skal ikke have rundstykker. Note til salg. Rundstykker er helt vildt lækkert, og især med tandsmør. Men når man har været på kur i 1,5 måned, så tandsmør, det går ikke. Det er ikke sådan, så maven går... Hvad er det? Det er en sportsvogn. Det er en sportsvogn. Det er fedt. Men vi blev jo ikke millionærer sidst, jo. Nej. Men det var tæt på, var det ikke? Jo. Nå. Skal vi... Jeg skal da have smurt det. Smurt rundstykke? Ja. Okay.